Yes. Cut. Cut. Yeah. Prøv at gå ned. Bare lige ud. Venstre. Jeg kan ikke se den. Så er den meget igen.
den lander. Der skal lande den her omkring. Ja. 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 Fuck, den gør. Yes. Jesper, hvad skete der? Den væltede. Det er fedt. Shit, det går hurtigt. Jeg har følt med på kameraet. Han tager den skrue. Det gør vi. Den er, jeg kan sige det. Nu kan man så. Tænk mig, at du bare holder på fokus der. Ja. Du kører bare. Kør bare. Det lød ikke ret godt. Ej, det lød ikke ret godt.